Godmorgen. I dag er jeg stået tidligere op, og det er fordi, at jeg skal på arbejde. Det er Arla, der ligger herude i Skejby. Der er jeg lige cyklet ud og skal nu bruge dagen i dag derude, i stedet for at skrive bachelor, og det glæder jeg mig til. Jeg havde jo den her forventning om, at et universitet, det var store foredragssale med 200 studerende, der sidder med snotten nede i hver deres computer. Det er det virkelig ikke. For os i hvert fald. Vi er på foodtech-messe i dag og holder lidt pause fra det vante bachelorarbejde. Og som studerende, så er det jo ikke overraskende, at vi er endt her ved smagsprøver. Hun har mange smagsprøver, og det er lækkert. Jeg skulle lige fortælle om midt af projekterne. Ja. Fordi et projekt, vi har lavet sammen på fjerde semester, var, at vi godt kunne tænke os at prøve at destillere noget alkohol. Ja. Ja, alle de andre havde også projekter med kaffe eller chokolade, og altså, det var nogle mega spændende projekter. Det er faktisk også noget af det fede studie. Ja, det er, at man snakker sammen med de andre fra klassen af. Det er i princippet kun teknologien omkring fødevaren, man arbejder med. Det er mere end det er selve fødevaren, selve det er bagbrødet. Det er mere, hvordan kan vi bage brødet på en optimal måde. De første par semestre, der ser hverdagen ud sådan, at det varierer enten mellem at have 1-2 forelæsninger om dagen, fordi man har 24 timers forelæsning om ugen, og så varierer det efter, om den ligger en 4 timers forelæsning fra 8-12 typisk, eller om de ligger fra 12-16. Altså, man kan godt have et liv ved siden af, selvom man går på universitetet. Det er altså meget rart. Man skal vælge at læse fødevareteknologi, hvis man gerne vil have noget tre aspekter. Det ene er ingeniørdelen med noget procesfag, og man gerne vil have noget kemi og kunne regne på nogle ting, og man synes, at fødevare er spændende. Så er fødevareteknologi, man skal læse. Og praktikken er fed. Og også hvis man tænker, at man måske at der er en chance for, at man måske godt kunne tænke sig at komme på arbejdsmarkedet efter 3,5 år. Men at man har selvfølgelig stadigvæk muligheden for at læse videre, hvis man ikke føler sig helt færdig på universitetet. Cut. Cut. Så blev ugen rundet af med en dejlig fisketur. Hvad er status på vores fangst? En fisk. Ja, det er mest blevet sådan noget vegansk fiskeri i form af en masse tang, men det tager vi også med. Så vi er klar til en, eller vi er ladt op til en dejlig uge næste uge.